Certex GH kransystemer er født med intelligente styreenheder, der overvåger driften og planlægger vedligeholdelse, så produktionen generes mindst muligt. Når de enkelte komponenter har udført en bestemt mængde arbejde, eller systemet konstaterer begyndende uregelmæssigheder, så registrerer CoreBox det. CoreBox giver driften besked, så de berørte dele kan vedligeholdes eller udskiftes på et tidspunkt, hvor det ikke er til gene for produktionen. Vores kraners intelligente CoreBox indsamler data, styrer driften, sikrer information og udfører sikkerhedsopgaver, så du på et hvert tidspunkt kan få overblik over maskineriets tilstand. Certex GH kransystemer er udviklet med henblik på at forebygge problemer frem for at løse dem. På den måde kan produktionen i meget stort omfang holdes uhindret i gang. Samtidig minimerer CoreBox risikoen for ikke planlagte produktionsstop, nedbrud og ulykker, der forringer motivationen og trivslen på arbejdspladsen. Certex GH sikrer dig maksimal produktion og trivsel.